to thank. I need no permission. Did I mention? Don't... Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Her på Sydfyn er vi jo rigtig stolte af foreningslivet og alle traditionerne, men ikke alle er med. Det skal det handle om nu, hvor jeg har fået besøg i studiet af Rasmus Klein Døssing. Du er konsulent på Byhaveskolen. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Og jeg skal sige, at faktisk har I jo lukket i dag, at du er fri, så du står sådan helt midt i ferien. Ja, jeg står også og skal holde et barndåb på søndag, så det fik jeg lige presset ind, så det er rigtig fint. Det er jeg rigtig glad for, at du kom og var fortalt om det her nye spændende projekt. Det handler jo helt kort fortalt om, at der er henvel 400 udfordrede børn i Svendborg, som ikke har mulighed for at være med i de sædvanlige foreningsaktiviteter i sportsklubberne og sådan noget, som vi kender. Det kan dels være på grund af fysiske handicap, men nogle af dem, der jo altså også er kognitivt udfordret. Det skal vi tale lidt mere om her om lidt. Men kan du ikke starte med at fortælle om projektet, for det er jo sammen med Svendborg Basketballklub, ikke? Mm. Jo, altså vi er en initiativgruppe på en 10-15 mand, hvor der både er repræsentanter fra skoler og fra kommunen og også forældre til børn med generelle indlæringsvanskeligheder, som har valgt at gå sammen i en initiativgruppe. Og vi vil skabe nogle flere foreningstilbud til børn med særlige behov, fordi vi synes, det er ærgerligt, at de ikke har de samme muligheder, som i situationstegn normale børn har for at gå til idræt i foreningslivet. Så vi tog kontakt til foreningerne, og med det samme så bed Svendborg Basketballklub på. Der sidder nogle rigtig proaktive mennesker, som er rigtig dygtige, og de synes, det var en rigtig god idé. Og så synes vi jo bare, det er fedt, når basketball er så stor en sport i Svendborg, at vi kan få lov at lave et hold til børn med særlige behov der. Og det hele starter jo med din egen funktion på Byhaveskolen, hvor du jo blandt andet er ansat til at sørge for, at eleverne får så meget idræt som muligt, og får så meget ud af det, og læring og trivsel ud af idrætten. Når du så, jamen de i virkeligheden er rigtig, rigtig glade for at dyrke sporten, men de bare ikke har passet ind i de tilbud, der var. Nej, lige præcis. Altså det er jo sådan med de her børn, at de er udfordret kognitivt, og det betyder, at de har rigtig svært ved at begå sig sammen med børn fra almen folkeskolerne. Og når vi så kommer ud i foreningslivet, så er det jo typisk almen folkeskolebørn, der går til idræt der. Og hvis du så både kognitivt, men også motorisk måske er udfordret, så kan det være rigtig svært at passe ind på de hold, og det skaber ikke de samme succesoplevelser. Så derfor der har vi sammen med Svendborg Basketballklub skabt det her hold, så vi kan finde noget, der også passer til dem. Og vi kan vel godt afsløre nu, at de kommer til at hedde Svendborg Wild Rabbits. Lige præcis, ja. Vi har givet dem deres eget navn, og de kommer også til at få deres eget logo, så de ligesom får fornemmelsen af at være ikke bare en del af en klub, men måske endda en klub i en klub. Og vi skal tale meget mere om nogle af de udfordringer, som eleverne, det er jo ikke bare på Byhaveskolen, men på en række skoler, har. Fordi nogle af dem er jo altså udfordret i forhold til det her at passe ind og kunne begå sig socialt. Men så er der jo også nogen, der sådan er helt fysisk altså handicappet at gøre. For eksempel hvis de har altså spastiske lammelser, at der er nogle ting, de bare ikke kan rent fysisk. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Hvordan får man det til at passe ind i en basketballklub? Det går ud for, at du har et svar på. Men først efter Felix Stjern og Jasmine Thompson. Godmorgen. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Rasmus Klein Døssing, der til daglig er konsulent på Byhaveskolen. Men det her, det er jo et projekt, der involverer Svendborg Basketballklub og en masse interessenter også. Og det handler jo altså, vi kan så sige, navnet bliver Svendborg Wild Rabbits. Det handler om de henved 400 børn og unge i Svendborg Kommune, der er udfordret. Det kan enten være sådan fysisk eller kognitivt, og dermed ikke har mulighed for at indgå på lige vilkår i sportsklubberne. Vi bryster os jo her på Sydfyn af foreningslivet og alt det gode, men der er altså en hel del, der bliver holdt udenfor. Ja, altså det er sådan, at der findes jo tilbud, det skal vi også lige slå fast, men de største sportsgrene, som vi kender i Danmark, og måske endda her lokalt i Svendborg, de har ikke nogen tilbud for den her målgruppe, og det betyder, at de enten ikke kan gå til det, eller også så skal de finde nogle normale hold at være på, og det er som sagt rigtig svært for dem, så derfor der skal der noget mere til. Men det er jo folk med forskellige udfordringer. Hvis vi tager det fysiske, hvad kan det så være? Jamen altså, jeg kan tage udgangspunkt i Byhaveskolen, hvor jeg er ansat, og der arbejder vi med børn, der har generelle vidtgående indlæringsvanskeligheder. Og det vil sige, det kan være børn med Down-syndrom, det kan være børn med autisme, det kan være børn med cerebral parese, altså spastiske lammelser. Og generelt set, det der er fælles for dem, det er, at de er kognitivt udfordret. Det vil sige, at de er underudviklet rent kognitivt, og samtidig så er der også rigtig mange, der er motorisk udfordret, fordi deres...
deres udfordringer også sidder fysisk. Men jeg tænker, det må jo være svært at tilrettelægge, altså sådan en træningssession, hvor altså, I kan jo ende op med at have en 8-årig pige, der har Down-syndrom, en 10-årig dreng, der sidder i kørestol, og så måske en 11-årig dreng, der ikke har nogen fysiske handicap, men har svært ved at passe ind socialt. Hvordan tilrettelægger man sådan en træning? Jo, men altså først og fremmest, så er vi rigtig mange trænere på, og vi kommer også til at være op til flere hjælpere, så vi har mulighed for at differentiere træningen og give alle en god oplevelse, fordi du har ret, at en 8-årig dreng med Downs har måske svært ved at matche en 16-årig dreng, der motorisk er velfungerende, men bare kognitivt er underudviklet. Så vi kan differentiere træningen rigtig meget og sørge for, at alle får en rigtig god oplevelse med basket. Og det fede ved basket er jo også, at man kan ligesom graduere op og ned i forhold til, hvor svært spillet skal være, for du behøver ikke at spille det færdige spil, bare fordi at det hedder basketball, det vi spiller. Altså man kan ligesom i golf, altså man kan lave spillet, så det passer til niveauet. Ja, men hvem siger, at man skal ramme kurven 3 meter op i luften i stedet for på gulvet, og hvem siger, at man behøver at drible? Det kan også være, at vi spiller med badebold i stedet for tunge basketbold, hvis du har en person med muskelsvind. Så vi har en masse muligheder for at graduere spillet op og ned, så det passer til den enkelte, og vi ser ikke nogen begrænsninger, hverken i alder eller funktionsniveau. Og det er jo kun starten, skulle jeg til at sige. Lige nu skal vi tale om planen, for der er jo altså fremtid i det her. Men inden der er der mere den gode morgenmusik, nu er klokken blevet 16 minutter over 9. Her er Louis Tunnelson og Back to You. Jeg har fortsat besøg her i studiet fra, kan man sige, Svendborg Wild Rabbits, som er navnet på det nye hold. Det er Rasmus Klein Døssing. Jeg er simpelthen så glad for, at du er kommet i studiet på din fridag oven i købet for at fortælle mere om det her spændende projekt. Jeg skal ikke hen, det var noget, jeg ikke tænkte på før, det her med, at der jo ikke er nogen sportstilbud, eller i hvert fald ikke ret mange til udviklingshæmmede eller handicappede. Og det, du siger, det er jo heller, det er også noget, klubben, de er heller ikke så opmærksom på det, fordi de tænker, jamen, vi har jo et hold for første og anden, og der er styr på det, men man tænker måske slet ikke på det her, vel? Det ved jeg ikke, om man gør, men i min egen erfaring i foreningslivet, det er i hvert fald, at man har hold, der er aldersopdelt, og så har man inden for hver alder niveauopdelt hold også. Så det vil sige, at man kan jo hurtigt tænke, at jamen, vi har for alle aldre, og vi har også både for begynder og øde og elite, så hvorfor skulle vi mangle noget? Men der er altså et segment af samfund, som er endnu dårligere fungerende, som også et eller andet sted har behov for at kunne dyrke idræt og foreningsliv. Og så er I jo inspireret, ved jeg, af den tidligere professionelle håndboldspiller, Rikke Nielsen, der jo har arbejdet med verdens lykkeligste håndboldhold. Og det startede med, at hun jo har barn selv med Down-syndrom og gerne ville give hende en mulighed for at spille håndbold. Og det har jo altså udviklet sig til en kæmpe succes, det var du må hellere selv fortælle den. Jo, men det er jo Rikke Nielsen op for Aalborg, der har startet det her håndboldhold, fordi hun har en datter med Downs. Og hun tænkte, jamen jeg laver et håndboldhold, fordi hun skal også kunne spille håndbold ligesom alle andre børn. Og det viser sig at blive en kæmpe succes. Og så spredte hun ud til hele landet og lavede håndboldhold i hele landet. Og de har en liga sammen, der hedder Lykkeliga, hvor de spiller mod hinanden et par gange om året. Og hun havde et mål om at aktivere 300 udviklingshemmede til at spille håndbold. Og allerede efter et år er der 500 udviklingshemmede, der spiller håndbold. Så det er ligesom det, vi er inspireret af. Vi synes bare, det var oplagt at trække det over i basketball, fordi basketball jo... Når jeg tænker Svendborg, så tænker jeg med det samme Svendborg Rabbits, så det skal selvfølgelig være basketball, vi skal dyrke hernede. Og man kan sige, at det her, det er jo altså bare starten. Vi skal lige sige, at det er 5 onsdage, det er nu her på onsdag, det går i gang med første træning, og så er det de næste 5 onsdage frem til juni, altså frem til sommerferien. Ja, altså vi havde mulighed for at få hallen fra ud i Svendborg Idrætscenter, SG-hallen, fra 4 til 5 onsdage inden sommerferien, startende næste onsdag den 16. Og så prøver vi ligesom det af. Ikke med henblik på, at det skal stoppe eller noget som helst, men for ligesom at sætte det i gang, fordi vi synes, det gav bedre mening at få sat det i gang, og så sige, okay, efter sommerferien, der kører vi fra den og den dato, den og den uge, det er det tidspunkt, i stedet for at gå hen på sommerferie, og så tænke, bliver det nu til noget? Men nu starter I, kan man sige, med basket, men drømmen er vel, at det skal brede sig til en masse sportsgrene? Det er det lige præcis. Det er også derfor, vi har nedsat den her initiativgruppe. Det er en initiativgruppe, der ligesom arbejder for flere foreningstilbud for børn med særlige behov i almenforeningerne. Vi var så heldige, at basketball ville være med til at samarbejde, så der er vi startet. Og vi synes heller ikke, at vi skal brede 5 tilbud ud til at starte med, fordi så er det spørgsmål, om vi kan løfte. Så nu starter vi med basketball, der er for alle. Og så ser vi, hvad efterspørgselen bliver på andre sportsgrene. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kommer og fortalt meget mere om det her. Noget, jeg ikke var opmærksom på selv, altså her på Sydfyn, er vi jo stolte over foreningslivet og traditionerne. Men som man har kunne høre, så mangler der altså lige den sidste del for at få alle med. Tusind tak, fordi du kommer og fortalt mere. Og så held og lykke, når I går i gang på onsdag. Og så ved jeg helt privat, der har du en barnedåb her i weekenden at se til. Ja, lige præcis. Husk nu, søndag er også morsdag.
Det er rigtigt, det er rigtigt. Det skal jeg huske på. Tak, fordi du kom. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.